fast og med så sat, for at bride hjernene og mange skidt og dat. Meget er der sket i årene, der gik, fra borgmester Kælen om halsen fik. Når han løfter fingrene og siger, ingen kommer frem, det vil jeg se på jeres papir. Arnel styrer savlet byens råd, ingen har endnu efter sælning fået. Islands bedste er for Arne noget stort, på en udvalgsmøde, der vil bruger skaffe bort. Og så red han rundt i flokkes op og tag, fine svarer han til en runde gang. Selv ved byråds valg han er tilfreds, hvis han nok kan nå at lukke hestene på græs. Så må sæder hårdt at sætte skuds, vente helt til han har været uden bys. Tid så er kommet ud til byens første vand, når et spadestik skal tages for at lykkes kan. Mange tønder jord her kender glæde til, som er gangen han har vendt i fornem sti. Hver en netto borger bliver forundt, når de på en tur i huske Arne kører rundt.